klar, nu filmer den. Er du klar? Ja. Kør lidt. Ej, nu tager den ikke benzin. Nu kommer den op. Hvor det løber ud der. Nå, okay. Skynd dig at slukke for benzinen. Så er det, fordi svømmeren hænger. Okay. Hold da kæft, mand. Det er rigtigt, det er fandme sådan, der sidder en trabant. Prøv lige at... Ja, den, bare give den... Hvad med det benzin, der er udenfor? Hvor der faldt noget af. Nå, for helvede! Har I lukket for benzinen? Så er det der.